Så skulle det være klar. Vi kan se her hele også. Ja, ja. Jeg synes, at vi skal starte med at måle op, Sus. Ja. Så lad os lige se. Hvis nu, at vi tager herover, så siger, at den skal jo kunne ligge herinde ved den her, for vi ikke rigtigt. Ja. Er vi enige om det? Selvfølgelig. Godt. Så for at komme derinde, det tager 4 cm. Så er jeg derinde. Ja. 4 cm er Så vi ikke kan med det. Den her madras, den er 4 cm. Ja. Plus de 4, det er 84 cm. Ikke? Og den er, sengen er 140. Ja, men det kommer ikke til at passe i. Okay. Fordi når jeg så kigger på, hvad der er tilbage her, inden jeg kommer derud til, hvor jeg falder ned, ikke? Ja. Ja. Så har jeg at ligge på 56 cm. Ja. Ikke? Ja. Så der er 56 cm til mig at ligge på. Inden vi putter noget på. Inden vi overhovedet Der skal begynder også at putte være dyner lagen, og puder der skal og sådan sidde noget på. dyner og puder og lagen og så videre på. Ja. Derefter. Det var så at konstatere det. Så hvis vi putter dig op i den, og så ser man, den vipper og så videre rigtigt. Skal vi ikke lige prøve det? Jo. Ja. Det lægger lidt her. Skal jeg så prøve at køre den op og køre den ned? Ja. Fordi, Så kan vi lige tage hand, den ligger jo lige her ved siden af. uden det er Og pressen. Nej, ikke? Og vent lidt. Ja, lad mig lige komme til at ligge her først. Pas på, at du skubber den ud over kanten. Nå, okay. Jamen, så kan jeg ikke være her. Hvis jeg skal ligge her med min arm skubber her, jo til apparatet. så kan jeg ikke ligge. Så ligger jeg herude på yderkanten med den ene arm udover. Ja. Nå, prøv at lægge det ned igen. Og så lægger jeg mig lige om på siden nu. Ja. Nu skal jeg også kunne vende mig. Det kan jeg heller ikke. Fordi så skal jeg grave lige derovre på dig. Men, lige se. Der er ingen dyne i Jeg kan heller ikke komme til at ligge her med mit hoved, fordi det ligger jo neden der. Hvis jeg skal op, så hvad sker der så? Ja, jeg kunne godt holde dernede, det vil jeg ikke. Men Så fik jeg ikke noget klemme. så bliver jeg klemt af, ikke? Jo, Så det kan ikke. det er svært at have plads til mig, Det er mig. hvis jeg skal være. Og det er Så for ikke sove, når du vil. skal vi så ikke lige prøve, hvis nu at vi vil holde om hinanden, kan vi ikke lige prøve det? Jeg skal lige se, hvordan er det så, Sus? Øjeblik, jeg skal lige have. Sådan her. Det er stor. Ja. Jamen, jeg kommer nu til at ligge på den kant og få ondt i ryggen og så videre. Ja. Jeg kan heller ikke ligge sammen med mig. Nej. Så skal vi Og du kan se nu her, hvis jeg... Ja, men hvor finder du en madras på 58 cm? Der er... Det kan man ikke. Det er fuldstændig vanvittigt. Ikke? Og den skal også have den samme blødhed som den her. Ja, sådan så man ikke kan... Ja. Fordi ellers så kommer vi jo til at ligge mærkeligt. Ja. Igen, ikke? Nå, det var det. Det er ikke helt så godt. Lad os så se. Hvis nu at vi siger, at det skal ikke kunne lade sig gøre, så skal vi have lagen på. Jeg ved ikke, hvad man gør. Nej, men først så må vi have den blå madras af jo. Ja, lige noget væk. Okay. Det er bare det. Ja, nu skal du køre den op, den der. Ja, det er en god idé. Ja. Så trykker jeg på kønnet, så kører den op. Nå, okay. Ja. Det er lige før, det er kommunalt. Det er fordi, de